Jeg kan se, at samaritterne er ekstra overvågne på den anden side. Så har vi det meget uden styretøjet. Første hop. Der er masser af fart på. Ej, det er muskelskuddet på niveau. Og vi ser her. Højt klart en hop. Godt angreb på selve korsen, så er han afsted. Han er rigtig hurtig her. Hold en rigtig fin tid. 10 sekunder inde. Kære publikum, kære Aarhus. Det er overskyet, vi har haft en lorte sommer, men hvad gør det, når man har tre mennesker med så stort bord, at de bygger en selv kassebil i mit tand? Blød til! Hjælp på drengene. Alle op. De kører videre. Så kommer de. Ej! Der er styrt igen. Men det bliver en kort, men dog beundringsværdig indsats. Ja. Det er de kommer op. Moneybutteren! Ja! På en måde. De kommer i hvert fald ud over dem. Ingen gang, og så kommer mere konfetti. Et vanvittigt styr. Hold da op. Sådan. Og bilen, altså solid bil. Bordet her, kære publikum, det er nemt. Han laver dressinetrækket bimmerløs. Vi får ham herop, ved du hvad sker? Utroligt, vi må sige, der må gerne skubbe tråd. Nu interviewer du makkeren inden. Han lignede ikke typen, der gider at løbe efter og hjælpe kammeraten. Det er helt færdigt. Helt færdigt. Der bliver bøvlet. Ej, nu er der noget, der styrer tråd. Men igen, super manøvrebar bil. Utroligt. Helt vildt. Jeg ved ikke, om vi kan få en langsom gengivelse af det. Og det kører også. Det er et meget seriøst tempo. De klarer sig egentlig overraskende nok ud af svinget. Ja, det kører rigtig godt. Lidt langsomt fra kaffeklubben. Bestående af stolte mænd fra Skagen, Aalborg og Aarhus sætter egentlig en meget god start. Så har vi. Og der går de på grund. Der går de simpelthen på grund med skuden. Det er en problematik, vi har set før. Ja, og det bliver åbenbart, når den er for lang. Og så tror man, man kan moste sig til at komme fri. Der skal man altså ud og skubbe. Og så skal man tilbage i vognen. Og der må vi jo lige bede vores publikum også at nyde detaljen bagpå med en lille låge, så man lige hurtigt kan komme ud og ind igen, som vi ser her. Det er sjovt at se de munde kravleflag, der er blaffer i vandet. Masser af fart på, tager svinget meget, meget flot. Det er en ambitiøs. Sikke dog på starten, sikke dog. Det er en performance show. Se kurven! Kan de komme op og tro af? Okay, masser af plads. Super tempo på Jesus. Godt er der. Som protestantisme i sin tid, så brager Jesus os ind i en mur af høn. De klarer svinget godt. Rigtig godt tempo fra den fedtede tank. Navigeret. Fuldstændig, der bliver jo hyggeligt godt på hesten. Der kommer den henover. Ja, han klarer den. Den brager afsted. Fulde gardiner og masser af hovedet til at opleve. Den klarer den. Hun kommer godt rundt i svinget. Godt styret her. Melinde styrer her. Vi ser, hvordan den tager hoppet. Den skyder en vanvittig fart her, og han holder momentet. Pisse godt kørt. Der er røget en vinge, men det går efter. Nej, det er fejlet ned.
Den er meget vedtaget, tror vi. Denne sejler mærke syd for jorden, der mødtes i forskellige nationer, harlever, haslager og byggede til sammen et superinstrument med navn til Fanker. Ja, det var en imponerende 20-start her fra bananerne. Det synes jeg også giver noget. Ja, det er altså, hvad det kan blive til, når Løgum Kloster og Christiansfeldt, de mødes og bygger en FK-bil, så ser det sådan ud. Vi håber, de har honningkager med til sig selv. Det er noget værd at bakse, det her. Nej, nu ryger jeg skrovet. Så, vid. Vi har stadig vores første hold til gode, som giver op. Det er fantastisk at se lige nu. Sådan der. Ja, der er bare det den samfund der. Der er masser af fart på Team Mona her, som de kommer afsted. Fucking fedt, det er jo ikke. Altså, er der menneske i dernede? Nej, han kører godt. Den store næse endte afsted som fuld kæft, og der er et lys på den. Sådan er den. Ja, jeg vil sige, at var på mange måder på vinden, men sikkert dog en indsats for The Flintstones. Ej, de er begge to ude. Fred og Wilma, det er godt at se. Ej, de er kørende igen, The Flintstones. Sådan, de er tilbage. Trumlen er røget. Der bliver næsten altså kælket ind. Der den tager hoppet. Shit, hvor var den ikonisk, den der, hvor Fred han bare sad og padlede og sted med benene, ikke? Og så kørte de på drive-in, og så fik de dinosaurer i benen på siden, og så tænkte de bilen op. Kan du huske det? Nej. Den er fri! Det er helt lige stil. Og så forkert. Derfor, man. Se dog tempo. At de skyder en vanvittig fart. Han kører fantastisk! Stup job! Ja, det er hoppet enormt godt. Vi er gået lidt ned i tempo, det er som om, der lige røg i forhjulet. Han mangler lidt vægt. Op i chikaden, forbi dommerpanelet. Godt styret. Super godt styret. God fart. Rolig styring derned igen. Ja, fuldstændig sikker stil. Godt flyvet. God teknik. Læg mærke til, at karosseriet holder. Her, hvor de nærmer sig chikanen foran dommerpanelet. Meget stabilt det hele. Det er vanvittig god stil! Og så er hun nede. Det er det sygeste styr, vi har haft i dag, det der! Hun er oppe! Hun er oppe tilbage! Hun er tilbage! Kæft, mand! Ja, hvad er de lavet af i Slagelse? Slagelse? Ja, sådan der! Hæftigt! Ej, det så godt ud! Hvor er det vanvittigt! Man kunne ikke ønske sig mere på en søndag i det herrens år 2017. Hvor er det godt at se hele holdet afsted opretstående. Her kommer de i fuld firespring. Vognen har lidt skade, tror jeg, vi må sige. Den byder bare. Han kommer her lige super slow. Det er den højde! Den hurtigste vogn, jeg har set. Skal skøre, stadig og forsøge i fin forening. Rent opholdsmæssigt rundt i chikaden. Den klarer de også. Ikke en tid. Lidt slinger i valsen. Ej, de klarer den. Lige Stoffer er stadig kørende. Her hvor de kommer ned til moneybutteren. Det store hat. Ej, der parkerer de hårdt. Hårdt. Ej, det så ellers godt ud. For drengene fra mørke. Hvad gør vi så? Så får man simpelthen fyr til det. Ja, den klarer sig godt. Kæmpe overskud i vognen. Den kom på bærepose. Der er en gris derhenne. Er der en gris? Ja. Udmærket tid. Hvor er de studenterne? I voldsomt styrt. Ja, som de fleste akademikere kommer til at gøre. Det her, det var dagens næst sidste hold.
næsten skal være. Hold op, der er tempo på den lille rally der. Den er fantastisk. Den er meget, meget stabil. Fuld fart. Hånden op. Tempo skarpt ind. Ej, jeg styrer godt. Det kunne godt blive dagens bedste tid, vi er ude i. Her kommer vi. Hoppet på vej ned på opløbstrækningen. Fuld fart. Ned og holder øvelemonikken. Og vi kommer ind.